Det skal jo ikke gøre noget, så er ikke rigtig noget vedligehold til. Nej. Nu er du helt vild efter at komme på skiferien over, ikke også? Det ved jeg ikke. Det er du. Hvis der er kælk. Så bliver jeg fri for det. Fri for? Ja, Michael ved det godt. Jamen, spændende, han Så lige når du filmer. Fuck, jeg har is i øjnene, mand. Det er koldt. Hvad laver du? Jeg skal filme. Jeg har hoppet. Jeg skal på skien. Så kan I gerne efter mig. Vi har så skal